velkommen til den her Bilbusser Challenge. Altså 2016 er lige gået i gang, så hvorfor skal vi ikke skyde året i gang med Bilbusser? Og vi har prøvet at smage det sådan 7000 gange før, ikke? Og det er ikke lækkert. Nej, men det ved folk godt, fordi Bilbusser er det ret populært. Men jeg synes egentlig bare, vi skulle tage at komme i gang, fordi at vi har brækposer, vand, det der, det man plejer at have. Ja. Så hvis I ikke ved, hvad det er, så... Ej, det kan godt være, at I ikke ved, hvad det er. Nej, men det ved alle jo. Ej, der er kun 2 blå, og der er det kun gode, synes jeg. Ja, det smager for pokker, der er kun 2. Nå. Men jeg synes bare, vi skulle tage at komme i gang. Ja. Okay, så... Okay. Ej, kan du ikke lave sådan noget fyrværkeri? Jo, det kan jeg godt. Ja, og så... Ja, okay. Nu kommer vi i gang. Okay. Jeg synes bare, vi starter fra toppen af. Stinkende sokker eller truttifrutti. Og det sjove det er, at mig og Sofie, vi gør det altid sammen. Jeg har ikke prøvet, hvor jeg ikke har gjort det sammen med Sofie. Nej, men jeg har heller ikke prøvet kun gjort det med andre end... Og der har vi altid fået stinkende sokker. Eller jeg er klar. I stedet for spytter. Er du klar? Nej. Nå jo. Og vi finder ud af en straf til den, som der spytter flest ud. Okay, jeg er klar. 1, 2, 3. Hvad er det her? Jeg har aldrig fået truttifrutti, og det gør jeg godt nok heller ikke den gang. Hvad får du? Jeg tror, jeg har fået truttifrutti. Yay, der har jeg det brødfærd. Ja, det smager faktisk ret klamt truttifrutti, men altså. Det smager sådan lidt for meget af... Den næste, det er den lyserøde. Nej, for jeg er ikke færdig. Nej, men jeg giver dig en lille. Ja. Det er nyslået græs eller lime. 1, 2, 3. Og det var jo nyslået græs eller lime. Ja, 1, 2, 3. Jeg har fået nyslået græs, den smager, den smager lidt ligesom saftig pære. Er det ikke? Er det bare mig? Det smager noget broccoli, mand. Jeg vil dø lige nu, mand. Og det er ikke engang den værste, den her. Den smager seriøst af... Ej, jeg er virkelig klar, synes jeg. Er det lime, det der? Nej, det er nyslået græs. Og det er ikke engang en af de værste. Puha. Ej, jeg får det dårligt. Jeg får kyldegusninger lige nu, mand. Jeg får kyldegusninger. Kyldegusninger. Den næste, det er... Det er rødæg eller smørpopcorn. Og de er begge to rigtig, rigtig klamme. De smager ikke godt, nogen af dem. Kølet. Okay, er du klar? Det skal du være glad for. 1, 2, 3 nu. Det er måske smørpopcorn. Jeg har også fået smørpopcorn. Det smager dårligt. Og det skulle oven i købet være den gode. Ellers så var det rødæg. Min far, der kommer nu. Du kan godt lukke det. Er det klart, det her? Det smager ikke engang godt. Jeg vælger den næste. Yes! Hvad er den næste? Goddag, Tan. Det er min far, der lige kommet. Det er tandpasta eller blåbær. Det er den bedste af dem. Ja, hej far. Filmer I? Ja. Ja, vil du sige hej til kameraet? Nej, jeg synes bare, jeg skal spise de der bussemænder der. Okay. Det var lige min fars kommentar. Det er tandpasta eller blåbær, de er begge to fantastiske. Okay, 1, 2, 3. Blåbær. Den smager godt. Ja. Nej, jeg har faktisk aldrig nogensinde smagt den der bræk. Ej, nu har jeg sgu ikke godt med den her. Ej, jeg kan jo ikke lugte noget. Bræk eller færdig? Bræk eller færdig? Jeg er færdig. Jeg er klar. 1, 2, 3. Jeg tør ikke tage en bid. Det er sgu fræk. Hvor klamt.
Næste. Nej, hader. Nej, det er også min hader. Det er hundemad eller chokoladepudding. Lækkert. Nej, det er ikke det. Du fik den forkerte. Jeg fik bussemand. Hundemad eller chokoladepudding. Jeg brækker mig af hundemad. Det gør jeg også. Okay, 1, 2, 3. Jeg er sikker på, at det her er hundemad. Så spyt den ud! Ej, jeg er seriøst nødt til at spytte den næste ud. Den næste, det er min hader. Det er enten bussemand eller saftige pærer. Hvad er der galt, Safi? Oh my god. Og den ligner seriøst en bussemand. Det er seriøst den, der er den klammeste. Det er min. Den ligner seriøst en bussemand. Det er rigtig, rigtig klamt. Okay, Jeg tror, jeg brækker mig lidt. 3, nu. Ej, hvor er den klam, den her. Ej, så ramte jeg ikke engang posen. Hvor er den klam. Ej, det der, det er sgu vores thumbnail, hvor vi begge to er ved at brække os. Jeg tror helt klart, jeg fik bussemand der. Creme broccoli og alt det Og Pio, vi er nået til den sidste. Altså babyblæer. Ja, babyblæer. Eller kokosnød. Og kokosnød er faktisk ret god. Ja. Og det er Og jeg er bange for, om det her det er røde æg. Nej, det er det ikke. Her. 1, 2, 3. Det er ikke den værste. Kokosnød. Kokosnød. Den smager af vores servietter, så det må nok være babyblæer. Ej, kokosnød er faktisk ikke så god, når man tykker bunden i lang tid. Den smager af også flødeboller, dyppet i overdrevet meget kokos. Kokosflødeboller. Ej, hvad? Jeg ved helt ondt i maven med det her. Jeg tror, vi skal til at finde på en Det var noget. straf til taberen. Det er jo mig, der er taberen den her gang. Er det ikke? Hvor mange har du spillet ud? Jeg har spillet 2 ud. Ja. På min arm. Og så skal vi putte is på min arm. Jeg ved ikke, om I kender til det salt and ice, men hvor man ligger sådan en streg med salt, og så bagefter en isterning på. Det er simpelthen. Så vi finder lige tingene, og så går vi lige i gang. Jeg har sådan en arm her. Yep, så Og vi har noget salt i den her. sådan, Nej, jeg skal først lige finde noget frossen. vi skal lige have noget is, men vi har ikke nogen isterninger, så vi tager frosne ærter. Nej, vi tager frossen ind, der mammabønner. Eddermame, Som papir. er det meget kold? Den er fint kold. Ja, den er fint kold. Okay, undskyld for blot lys lige nu, men vi skal lige afslutte videoen. Ja. Okay, tak fordi I så med den her video. Godt baghjul og godt bagnytår. Så må man meget gerne like. Abonnere på vores kanal, og hvis I vil have sådan flere challenges, så skriv ned i kommentaren. Men husk at lade være med at få hjernerystelse og brække benene og alt muligt, for så kan I ikke se vores videoer, og det er rigtig ærgerligt. Ja, så hej hej.